Nå, Mathias. Ny dag. Hvad skal der til? Jamen, som du kan se, så fik jeg jo fjernet langt de fleste ridser i sidste video, eller i sidste vlog. Og i den her video her, jamen, der handler det simpelthen om, at vi lige får den sidste finish op. Lige får fjernet nogle af de slibemærker, eller hologrammer, der kan være for den grovere slibning. Og så lige for finishen, altså glansen, for den helt op i top, inden vi putter lakbeskyttelse på. Men nu står jeg lige og fægter med nogle ting, men lad os lige prøve en gang at kigge på bilen og se, hvordan den reelt set ser ud nu her. Der er stadigvæk en lille bitte smule støv på overfladen, ikke? Også ikke fra da vi polerede med mikrofiber. Når man polerer med mikrofiber uld, så kan det godt støve en lille bitte smule. Men, så ellers er den jo ret... ja, lige præcis. Altså, vi er kommet op i sådan noget... Altså, nogle steder sådan en 7-98%, andre steder sådan, det vil jeg sige, sådan omkring en 90%, ikke også, ikke? Der er lidt heromme på den bæreste kofanger. Altså, de her kanten heromme, ikke også, ikke? Altså, der er de der læsemærker, for når man har taget noget ind og ud, ja, og der er... Der er bare nogle dybe ridser, og dem den eneste måde, at vi kunne få det pænt, det er, hvis vi sprøjter noget ny maling på den. Så det kan vi ikke. Så næste step, det bliver finish, og jeg har taget igen Swisher Thermopad. De har en blød skive i skum også, så den kører vi med, og så kører vi det sammen med et fint polermiddel. Yes. Hvad er det, kan man sige? Nu ser den jo meget fint ud, så hvad er det, man får ud af den sidste del med at køre med finishpadden? Jamen, hvis du filmer sådan lidt rundt omkring den, så kan du se sådan en lille hister her, så er den sådan, den er blank, men den kan godt se sådan et mælkehvid sådan ud i overfladen. Og det er simpelthen, fordi vi har kørt med et grovere step, så selvom vi har fjernet nogle ridser, så har vi så efterladt, hvad skal man sige, klarlakken en lille smule sådan mælkehvid i overfladen. Og den her mælkehvide overflade, Den fjerner man i det her fine step. Jeg skal lige have noget strøm. Vi lægger lige maskinen her. Det kan jeg lige så godt sige. Det er aldrig nogensinde en god idé at smide maskinen på jorden, fordi dernede der er det støver det, og ja, så lad være med at lægge polermaskinerne på jorden. Og hvis I ser også gør det, så skal I ikke gøre det samme, som vi gør. Og så har vi en finish polish. I det her tilfælde fra Evocar. Og når vi kører finish, så er der i de her finish polish, der er ekstremt meget glidemiddel i. Så man skal ikke bruge særlig meget. Det I skal huske, det er, at vi skal ikke fjerne ridser i det her step her. Vi skal bare, hvad skal man sige, fjerne de her lettere slibemærker, vi har fra den grovere polering. Så slet ingen grund til at mase ud af. Igen, lige få delt produktet ud i sådan en armslængde. Lige fordelt på lav hastighed. Sådan der. Det er alt, hvad der er i det. Så I også kan se, så det her med, eller hvad skal man sige, det her step her, det tager heller ikke så lang tid. 80% af alt arbejdet med at polere en bil, jamen det er typisk, når vi kører det grove step. Det er altså det, der tager tid. Hvad gør du så her bagefter? Jamen, så tørrer vi simpelthen bare af. Og så skulle overfladen, der skulle gerne have den finish, som vi, når vi har kørt hele bilen, gerne skulle putte noget lakbeskyttelse på. Sådan der. Så er det bare med at køre resten af bilen. Er du frisk på det? Det går vi i gang med. Yes. Og igen,
Vi har brugt noget tid på at polere den groft, men igen, hvis vi er fire mand, så kan vi køre finish på sådan en bil her på 20 minutter max. Så det tager ikke særlig lang tid. Det er sådan set bare lige at få kørt maskinen over med det fine polermiddel et par pas. Lad være med at bruge for meget polermiddel. Det er slet ikke nødvendigt. Det skal bare lige være sådan, så det dækker overfladen. Og så, så kommer man hurtigt i mål. Jamen, så blev vi færdige med at køre finish også. Og prøv lige en gang at se på den en gang. Den blev sgu fin. Så ja. Hvad så nu? Jamen næste step, det er jo så, at vi skal have den, afsprittet, eller jeg vil ikke sige affedtet, for det forbinder man nok med nogle andre produkter, men afsprittet, for at vi lige fjerner, hvad der kan eventuelt være af støv og polermiddelsrester oven på lakken, og sådan så vi sikrer, at den lakbeskyttelse, som I faktisk derude har valgt, vi skal påføre, den hæfter bedst muligt til overfladen. Så det er næste skridt. Jeg har taget, jeg plejer jo altid at vise den her silicone off, så den har I nok set rigtig mange gange. Men i den sidste video, der valgte I jo, nede i kommentarsporet, der valgte I, at det skulle være CarPro C-Quartz UK 3.0. Vi skal give Model S'en her som lakforsegling, eller coating, hvilken det nu er. Så jeg synes, at det var naturligt i den forbindelse at tage CarPro Eraser frem, som man kan sige i princippet gør det samme som Silicone Off. Men der er nok nogen, som vil finde Eraser lidt mere behageligt at arbejde med, fordi at den dufter også lidt godt. Og så fungerer den også godt som ruderens og sådan nogle andre ting der. Nå, men det er en helt anden snak. Konceptet i dag er egentlig rimelig simpelt. Tag et panel af gangen, spray eraser på, og så tørre overfladen af. Så ja, det er sådan den måde, vi skal gøre det på. Er det en speciel mikrofiberklud, man bruger til at tage efter med? Ja, jeg har taget nogle klude frem herover. jeg vil sige, man kan både bruge nogle klude med korte fiber, altså helt korte fiber for eksempel. Nu det her, det er sådan en, som der både har en lidt lang fiber på den ene side, og så en kort fiber på den anden side. Men jeg vil sige, at nu når vi laver den her afspritning og påfører den keramiske coating, så tager eventuelt nogle nye klude i brug. Og det er mere fordi, det der med, nu har vi poleret hele bilen, og så der er ingen grund til at tage nogle klude frem, hvor fiberne kan være lidt knudret sammen, eller der måske kan sidde et eller andet i, og så når vi tørrer overfladen af, så er der en far for, at vi ridser dem. Så jeg har taget de her Laser Edge 320 fra Autolands, som vi både bruger til aftørring af eraser, når vi afspritter bilen, men de er også rigtig, rigtig gode til aftørring af keramisk coating, og så kommer de i to farver, og hvad det giver fordel, det tænker jeg, det tager vi lige, når vi tager coatingen. Yes. Og ja, der er ikke så meget hokus pokus i det. Man kan vælge at gøre det på forskellige måder. Man kan vælge eventuelt at spraye den direkte på panelet her. Og så tør overfladen af. Er noget, man skal mærke efter? Hvordan skal det føles? Altså, vi kan jo lige prøve at tørre den helt af, sådan så overfladen den er helt tør. Men noget af det, som man vil bemærke, det er, at når man rører ved overfladen, så skulle den gerne føles sådan meget, altså der er meget friktion i. At når du prøver at køre hånden henover, så kan du næsten ikke, så kan du næsten ikke bevæge hånden, så meget friktion skulle der være i overfladen. Altså, det betyder bare, at det, som vi efterfølgende putter på, jamen det sætter sig rigtig, rigtig godt fast i lakken. Så det er sådan, man ved, om produktet der har haft en effekt, kan man ja, sige? Lige præcis. Man kan godt, efter poleringen, hvis man bare tørrer det af, så kan overfladen godt føles glat. Det er egentlig meget naturligt. Men når vi har afsprittet den her, så skulle overfladen, den skulle gerne have
masser af, af friktion. Så, så ja, altså der er jo som sagt egentlig ikke så meget i det, så nu er det bare... Siger, det er over det hele, det kan komme på, så det er både vinduer og... Hele bilen rundt, og jeg vil sige, altså nu tager vi også ruder og glas og sådan nogle ting der, nu når vi er i gang. Fordi så når vi har puttet lakforseglingen på, så skal vi ikke nødvendigvis gå og rode med en glasrins med fare for, at vi måske lige får sprøjtet glasrinsen og sådan noget der på lakken. Så forpudset og gjort ved med eraser, din lakprep eller ja, vælg en glasrins til ruderne. Og få det gjort, inden du påfører lakbeskyttelsen, så kommer du godt i mål. Yes. Nå, så fik vi gået igennem eraser. Ja, så fik vi afsprittet hele bilen, og nu er vi klar til det næste step. Og det var jo det step, som vi valgte derude med forseglingen og coatingen. Og valget i valgte, det var Sequatch UK 3.0 fra Carbro, som der er en glaskeramisk coating, som hvis man sørger for at vedligeholde den godt, bilen bagefter man har påført coatingen, jamen så kan man forvente sådan en to, måske længere tids holdbarhed, sådan en behandling. Og ja, den glaskeramiske coating, det er jo, hvad skal man sige, sådan her i 2021-2022, som vi kommer ind i, det er jo fortsat, hvad skal man sige, den ultimative måde at forsegle det resultat, som man har lavet på bilen efterfølgende. Fordi at når produktet her, det kommer på bilen og hærdet op, så ligger det sig som sådan en hård overflade, som gør, at lakken den er mere modstandsdygtig over for typisk noget som syreskader fra fugleklatter og sådan nogle ting der. Så en rigtig, rigtig fornuftig beskyttelse, som I valgte derude. Så super fedt. Sequatch UK her, den påføres i 1-3 lag. Carbro, de siger, påfører 1, meget gerne 2. Årsagen til at lægge flere lag, det er et for at undgå helligdag. Det vil sige, at du har påført coatingen i et lag, men så er der måske nogle steder, hvor du ikke har ramt. To, så er det også for at øge lagtykkelsen, altså jo flere lag du putter på, tykkere bliver lagene, og jo mere modstandsdygtighed får du også. Og så den tredje ting, det er, at det er klart, at produktet i sig selv, det tilfører også overfladen noget glans, fylde og dybde, og det styrker man også ved at påføre coatingen. Når man påfører Sequatch UK, så påfører man den med et, ja, man påfører på et par paneler ad gangen, og så skal det sidde på en... Ja, 1-3 minutter. Det er jo sådan med sådan en coating-serie, men de flasher, det vil sige, at når man påfører dem, så er der nogle opløsningsmidler i dem, som der fordamper. Og lige så snart de er fordampet, jamen så er coatingen, den er klar til at blive aftørt. Og det er vigtigt, at man sørger for at aftørre den i tide, fordi får man ikke aftørt den, jamen så sidder den fast, og så den eneste måde, vi kan fjerne den på, det er at polere på den groft. Lagene, dem kan vi påføre med en times mellemrum, så når vi har påført hvad skal man sige, et lag på bilen, så passer det nogenlunde med, at der hvor vi startede med at påføre coatingen, der kan vi starte med at påføre den igen. Og når vi har påført andet lag, jamen så en times tid efter andet lag, så kan vi påføre Carbro Reload her. Og Carbro Reload, det er et, jeg vil sige, et essentielt produkt, som hvis det er, at du overvejer Sequatch UK at få med. Den følger med i sådan en lille flaske her i deres 30 ml kit. Men det, som Reload den gør, det er, at den går hen og så beskytter den coatingen i det første tid af coatingens liv. Fordi når vi har påført Sequatch UK, så er det en god idé, at bilen den står i et døgns tid, hvor den ikke udsættes for vind og vejr. Men derefter, så tager det faktisk coatingen 14 dage, 3 uger, helt op til en måned faktisk, at hærde fuldstændig færdig. Så efter du har påført coatingen, og efter du faktisk har taget bilen i brug, så er der faktisk en hærdeproces, der er i gang. Så for at beskytte coatingen i den her hærdeproces, jamen, så lægger man Reload ud over,
som der er sådan en sprayforsegler. Den gør overfladen ekstra glat, sådan så at vand og snavs det render lettere over overfladen, sådan så at coatingen den har optimale muligheder for at hærde. Og Reload det er samtidig også produktet, som Carpro anbefaler, at man løbende bruger til at vedligeholde den keramisk forseglede overflade, booster glansen, booster den her vand- og smudsafvisende effekt, og er forholdsvis nemt at bruge. Som du kan se, der er et sprayhoved på, så det er noget, der enten kan sprays på lakken, tørres af, spray på mikrofiberhåndledet, fordeles og tørre af, men det kommer vi til, når vi har påført de her to lag af Sequatch UK. Yes. Nå, til påføringen af coatingen, der følger sådan en applikatorblok her med fra Carpro, når du køber kitsene. Og så er der også en håndfuld af sådan nogle små velurklude her, og de påføres sådan set her på blokken her, og så kan man se, at herinde i blokken, der er sådan nogle små, sådan en udskæring her. Og enten så kan man påføre den her, og så simpelthen bare holde herude i siderne, men man kan også godt lige tage et kreditkort, eller ja, dit sundhedskort, eller hvad du lige gang har ved dig, og så lige få stoppet kluden herind i. Fordi så sidder den fast i sig selv, og så skal man ikke tænke så meget over at sørge for, at kluden den bliver på applikatoren her. Og det kan man godt sådan lige stå og finde en lille smule med. Carpro de har valgt at gøre det på den her måde her, men man kan også godt få nogle applikatorer i mikrofiber, som vi nok har vist ved andre lejligheder, som man sådan nogle små luffer, man stikker hånden i. Så hvis man bedre kan lide at bruge dem, jamen, så kan man købe sådan nogle i stedet for at påføre coating med. Der er ikke nogen fordel ved at bruge det ene kontra det andet? Jo, jeg vil sige, at hvis man bruger dem her, så kan man nok påføre coating en lille smule mere jævnt end lufferne. Ja. Hvor med lufferne, jamen der kan man sige, at der kan man måske påføre lidt større områder af gangen, hvis man foretrækker det. Så man kan måske arbejde en lille bitte smule hurtigere. Yes. Noget af det, som også er vigtigt at få sagt her, når vi arbejder med keramiske coatings, det er at have nogle friske klude klar. Nu her i vores Laser Edge Dual 380, den pakke her, der har vi en grå og en gul klud. Og meningen med, at vi har dem i to farver, det er simpelthen for, at vi husker, at vi bruger en klud sådan ligesom til at gribe coatingen med, altså når vi aftørrer den, og så tager vi den gule klud til at tørre efter med, eller omvendt, hvad du nogle gange synes. Og det er simpelthen for, at vi hele tiden sørger for, at aftørringen den bliver så god som overhovedet muligt, fordi hvis vi ikke får aftørt grundigt nok, jamen så kommer vi til at have nogle steder, hvor igen det her med, hvor coatingen den sidder, hvor den ikke skal sidde. Og så kommer vi til at have nogle farve- eller nuanceforskelle. Der vil være nogle steder, hvor at det vil se mørkere ud end andre, og der vil være nogle steder, hvor der ligger nærmest sådan en regnbuefarvet hinde ovenpå, og det ønsker vi ikke. Noget andet, som du egentlig også gerne må sørge for at have klar, det er en god lampe, LED-lampe eller lygte, som du har ved din side, når du påfører coatingen, eller i hvert fald når du aftørrer den. Og det er også det her med, så du visuelt kan se, at du får aftørt restproduktet. Fordi kan du ikke se noget, så er der altså bare en større sandsynlighed for, at du får lavet de her fejl. Altså der er nogle steder, hvor du ikke får aftørt. Så unødvendigt, sørg for lige at have dit udstyr lined op. Sørg for at få klargjort klude og alle sådan nogle ting, så du bare går i gang med at påføre på et panel. Og så, nu skal jeg også lige have en klud, og jeg skal også lige have LED-lampen. Så render det fra dig. Og lad være med at gå i gang med det her en time før, at I skal afsted og have pakket alle ungerne ned og skal ud og spise om aftenen. Sørg for at gøre det stille og roligt, have god tid til det, så bliver det også en god oplevelse for dig at påføre coatingen. Yes. Coatingen kommer i sådan en lille 30 ml flaske, og de her 30 ml her, jamen plejer at sige på sådan en typisk størrelse bil, så passer det til cirka to lag, altså cirka 15 ml per lag. Og det kan for nogen lyde af utrolig lidt, men man bruger heller ikke særlig meget produkt. Og det er med børnesækring?
Det er med børnsikring, ja. Så det er sådan set lige, hvad det, som det skal være. Nu skal jeg bare finde ud af, om jeg kan finde ud af det her. Der kom den. Sådan der. Når vi påfører codingen, så påfører vi den i sådan en bane, sådan, så vi har dækning ud over hele den her mikrofiber eller velurklud her. Og mens vi går og arbejder med det, så kan det være en god idé lige at sætte en tommeltot på flasken. Og det er simpelthen for, at vi undgår, at der kommer luft ned i. Så hvis vi ikke får brugt alt produktet nu her, første gang vi bruger coatingen, jamen så kan vi gemme den igen til et senere tidspunkt. Når vi åbner den her, så kan den holde sig cirka et par år i flasken. Den er dog bedst sådan lige efter, vi har åbnet den. Men hvis der kommer luft ned i flasken, så kan væsken den kan hærde op, og så er coatingen sådan ikke noget værd. Og så tager man simpelthen og arbejder en lille bitte smule sådan metodisk med det. Det vil sige, at man påfører den sådan i nogle lige stræk, og man arbejder på, hvad skal man sige, et enkelt panel ad gangen. Påfører man det i sådan nogle stræk her, og hvis du sådan kan fange lyset, Anders, så vil du nok kunne se, at her hvor jeg påfører coatingen, der selv på den sorte lak her, der får vi en lidt mørkere nuance, end hvor vi ikke har påført den. Ja, man kan godt se en eneste, at det kommer på, men, ja. Men det er selvfølgelig ikke lige så tydeligt som på gameret her, som når man står med det. Lige præcis. Og så er det simpelthen bare at få påføre et jævnt lag i lige træk, ikke nogen cirkelbevægelser eller andet. Så for at få dækket panelet helt. Når vi kommer over til nogle af de større paneler, så kan man både køre i den retning her, man kan også køre den retning her, altså, så man får lidt overlapning med det. Men ellers så er det sådan set det. Men der sker ikke noget ved, at man kommer til at ramme det på kryds og tværs, kan man sige, i samme omgang? Jeg vil sige, hvis, når man påfører den, så lav, hvis det er, du overlapper, så lav en overlapning, altså en påførsel på langs og en påføring på tværs. Ja. Det bør sådan set være det. Jeg vil se, om jeg kan vise det rent visuelt. Det tror jeg ikke, jeg kan på den sorte her. Men sådan her i mellemtiden, så nu har jeg påført den på et panel. Som sagt, den kan sidde et par minutter på overfladen, alt efter hvad temperaturen er. Er det varmt, så går det selvfølgelig hurtigt, skal vi aftørre den lidt hurtigere. Er det køligt, så kan vi måske påføre på nogle paneler ad gangen. Men jeg vil sige, en god ting, når vi arbejder med de her produkter her, specielt hvis det er første gang, du skal påføre en coating som 3.0 her, UK Carpro, så tag dig tiden til det, så bliver resultatet også godt. Så tager jeg begge mine mikrofiberklude her. Hørte du det, Dennis, derude? Jeg sagde mikrofiberklude og ikke mikrofiberhåndklæder. Det har jeg også måttet høre for. Det hedder en mikrofiberklud, har jeg fået at vide, og det hedder ikke et mikrofiberhåndklæde. Jeg har det bare sådan, at en klud, det er sådan noget, der hører til i køkkenet. Så, men det ved jeg ikke, hvad I synes. Lad mig høre nede i kommentarfeltet. Hedder det mikrofiberhåndklæde, eller hedder det en mikrofiberklud? Nu i det her tilfælde her, så aftaler vi, at vi bruger det grå håndklæde til at gribe produktet med, og så tager vi det gule til at tørre efter med. Og her i det her tilfælde her, så tager jeg den korte side af mikrofiberhåndklædet til at tørre med. Så er det her med, at du kunne ikke helt se på den sorte bil her præcis. Lige præcis. Hvornår? Og det er igen det her med, sørg for at have noget godt lys at arbejde med. Nu her i det her rum her, der har vi noget rigtig, rigtig godt lys. Så det jeg egentlig prøver lige at gøre, det er, nu her der fanger jeg lyset heropfra, og så tørrer jeg lige et lille område herop. Og jeg kan se, at når jeg tørrer overfladen over her, så slipper den rigtig fint. Og den har siddet på i godt og vel halvanden minuts tid. Og i lokalet her kan jeg sige, at vi er ved at få det varmet op. Og jeg vil skyde på, at der er omkring 20 grader her til reference. Så tager jeg simpelthen og aftørrer sådan her i sådan en bane her. Sådan der. Lægger jeg lige håndklædet til side. Tager jeg et håndklæde, et andet håndklæde her. Og så tørrer jeg lige ganske forsigtigt efter med. Og hvis jeg skulle være en rigtig superstar,
så vil jeg lige tage, selvom jeg har den gode lys, jeg nogle gange har her, så vil jeg lige tage en LED-lampe, og lige prøve at lyse sådan lidt nedefra og op, og så egentlig for lige at sikre mig, at der ikke er noget restprodukt, som jeg har glemt at aftørre. Så igen, aftørringsprocessen, utrolig vigtig. Sørg for, at I tager tiden til det, så er det også nemt for jer at arbejde med. Så det var påføringen af panelet. Jeg tænker, vi tager lige et panel mere. Yes. Carpro, de sørger for, at der er masser af de her velurklude her med. Og det vil sige, at Carpro, de siger, at man bør skifte den her velurklude her sådan hver anden tredje panel. Så jeg vil sige, arbejde så lang tid med den, som du nu engang kan, uden, altså jeg vil sige, hvis den begynder at blive lidt beskidt i overfladen, jamen så skift den til en ny. Og igen, påfører sådan en bane henover. Sætter jeg låget på igen. Så går vi over, og så påfører vi den her på førdøren. Påfører vi en bane her. Hele vejen hen. Må den ramme plastik og paneler, og nu rammer du nogle forskellige håndtag her også? Ja, og sådan noget der. Ja, vi må påføre den på alle eksteriørflader, vil jeg sige. Så har bilen noget krom, påfører den der. Er der noget plast, påfører den også der. Det er der ingen... Men plasten bliver en lille smule mørkere, skal man være opmærksom på. Ja, plasten den vil få lidt mere fylde. Og nu det her, det er sådan en lige flade her, så nu kører jeg cirka halvdelen af døren, hvor jeg putter produktet på. Så kører jeg lige op en gang her. Er det fordi, du kan mærke, at der ikke er nok kan man sige, produkt til at tage hele? Ja, jeg vil sige, at det er også sådan min erfaring, at sådan, når man påfører sådan en coating eller den her med det, der nu engang kommer på applikatoren, jamen så svarer det sådan cirka til, at det er den her flade størrelse, vi ligesom kan påføre på af gangen. Men havde det været en mindre bil, så kunne man have taget måske en hel dør. Og måske hele døren ned. Ja. Og så, aftøringen lige før, den gik så nemt som ingenting. Så jeg tør godt at lade det her sidde på nu. Tager lidt mere produkt på her. Man kan jo godt se, at det ser lidt vådt ud, kan man sige, på det område, hvor det er påført. Ja. Og noget af det her våde og lidt mørkere look, jamen det er jo også noget af det, som der bliver tilbage på lakken. Så der er mange, der har lidt holdninger omkring det her til, at jamen, coatings, de tilfører ikke bilen noget glans. Altså en voks, det er meget bedre. Jeg vil ikke sige, at der er noget, der er bedre og bedst, men der er noget, der ser forskelligt ud. Og der er ingen tvivl om, at hvis vi nu påførte en eller anden Canuba-voks på den der, hvis det var jeres valg derude, hvis det nu var et eller andet Autolands Sera Dark, for eksempel, jamen så skulle I have set sådan et pjask-slaske-nevot look på den sorte bil her. Hvor det her, det bliver sådan mere blankt og glansfuldt. Så igen, det kommer jo igen lidt an på, hvad det er for noget, man er til. Om man er til coatings, eller man er til traditionelle lakforsegler og vokse. Nu var der lige lidt med nogle områder der, hvor den buer lidt og sådan nogle ting der. Ja. Hvis man kommer til nogle områder, hvor kan man sige, blokken ikke passer ind. Ja. Det man kan gøre, det er, at man kan tage simpelthen kluden af blokken, og så simpelthen påføre den coating på overfladen. Ja. Og nu den her, den har jo det, som vi snakkede lidt om her, at den er en lille smule hævet af stenslag og så videre her. Det er jo den måde, den nogle gange er designet på, så vi har noget sådan ned ad dørene, og det ser altså noget gråt ud. Men hvis du ser her, hvis du kigger herned, Anders, hvis du ser her, nu er det meget gråt her, ikke? Når jeg påfører coating her henad, ja. Jeg prøver at tage det fra den anden side fra her. Så vil du se, det bliver mindre synligt. Ja. Så man kan sige, at coating, den har også en tendens til at kunne gøre mindre fejl, som vi har tilbage i lakken efter poleringen, gør dem sværere at se. Så man kan sige, hvis man har nogle mikrorisser, jamen så vil
ved coatingen, og det gør alle coatings. Vox gør det egentlig også, fordi det er jo, vi lægger jo noget på overfladen, som der fylder den. Så vil det maskere den smule. Så når man lige ser en gang her, så lige se noget lys her. Så nu går du i gang med det øverste lag der, hvor det er cirka de der par minutter siden. Lige præcis. Tør overfladen af. Lige griber restproduktet. Og jamen altså, Carpro er nogle af dem, som der var først i gamet sådan helt generelt med de her keramiske coatings her. Og UK'en, selvom den hedder 3.0, så er det faktisk den fjerde generation. Og den er blevet forfinet af tre yderlige gange efter den første version. Og noget af det, som der er blevet godt nu her, jamen det er, at den er utrolig nem at arbejde med. Så hvis man er førstegangsbruger og gerne vil kaste sig ud i keramisk coating, ja. Så kunne det godt være den her? Så kunne det sagtens være den her. Jeg vil så endda sige, at de har en, som der hedder C-Quartz Light, som der er endnu nemmere. Men UK her, den er utrolig nem at aftørre, sådan, så man får en flot finish. Så nu tænker jeg, at vi skal have påført coatingen på resten af bilen, og så går der cirka en times tid, så skal vi have gang i andet lag, og så tænker jeg, så vender vi lige tilbage, når vi skal have gang i noget reload. Yes. Nå, det her område, det er temmelig medtaget. Det bliver en del mørkere i hvert fald i farven, ikke? Jo, man kan faktisk maskere det fuldstændigt, kan man sige. Og det er jo også klarlagt, som der er skadet her, ikke også, ikke? Så og man kan sige, at det er jo den her væske her, som der fylder overfladen, ikke? Så man kan jo få det til at se meget mere pænt og jævnt ud, ikke? Nå, Mathias, nu ved jeg ikke, om det var i forbindelse med aftørring eller coatingen, men man kan se hernede i bunden her, og ligesom om, at der er ramt lidt af... Vi har fået det her plastikstykke. Vi har fået ud på noget af plasten, men det gør ikke så meget, fordi vi kan også sagtens påføre coating på plasten. Og ja, der findes selvfølgelig coating, som er bedre egnet til det, som der vil fylde lidt bedre og selvfølgelig også holde lidt længere. Men jeg vil sige, at de fleste coatings kan man også sagtens bruge på plasten. Så hvis man har noget lidt tilbage i flasken, efter man har påført de her to lag her, jamen, så kan man godt lige tage og så fylde plasten godt op med produkt også. Og det gode her, det er, at man behøves nødvendigvis ikke at aftørre overfladen. Fordi at det, vi skal huske på, når vi aftørrer reelt set kun produktet for at nivellere det, for at vi kan se det. Så, men hvis vi kan påføre produktet jævnt, jamen, så er der ikke nogen grund til at aftørre det. Det kan vi typisk på plads der. Så hvis jeg nu påfører lige sådan et halvt stykke her, så kan du så se tydelig forskel her, Anders. Og jeg kan sige, jeg synes jo egentlig farven, den bliver mere, kan man sige, naturlig, mere som ny. Ja, præcis. Det passer lidt bedre ind i det look, som resten af bilen nu har fået. Det ser også bare lige lidt pænere ud her, når bilen den er blank, og så man ikke har nogle plastpaneler, som der ser sådan matte og grå og triste ud. Og jamen altså, du får jo den effekt, som coating har på lakken, får du også på plastikken, at det her med, at den er nemmere for dig at rengøre og holde pæn, og vil se sådan flot og mørk ud i længere tid. Så ja, simpel proces, og også en god måde lige at få brugt restproduktet på. Ja. Og hvad så, Mathias? Ja, så kom der to lag C-Quartz UK på, og vi er lige blevet færdige med andet lag nu her, og så skal den stå og hygge sig en times tid, og så kan vi smide det her lag reload ovenpå, som der skal beskytte coatingen her det næste stykke tid, indtil coatingen den er hærdet helt op. Og man må bare sige, jamen det er jo bare prikken over i'et. Den blev virkelig virkelig fin.
Så det synes jeg, den blev blank. Ja, man fik fyldt nogle af de der, kan man sige, stenslag, der kommer langs panelerne. Ja, vi fik faktisk fyldt lidt ud noget, som der stak sådan lige i øjnene. Det er i hvert fald blevet meget mindre synligt, så ingen tvivl om at coating den kan også fylde lidt, men poleringen den var jo alfa omega. Så nu kan man sige nu er bilen i et niveau, som der er langt mere præsentabel end hvad skal man sige, hvad den var da den kom ind fra starten, så altså den er blevet langt finere, må man sige. Så jeg vil sige, jamen altså der er flere paneler, hvor vi er på sådan noget 95%, altså virkelig virkelig højt niveau. Ja. Og også mange paneler, hvor vi er rigtig højt, men hvor der bare er nogle, hvad skal man sige, nogle steder på den, der er isoleret set er ikke så pæne. Man kan sige noget af det, som der jeg synes, som der springer sådan lige øjnene på den, og noget som vi har svært ved at gøre så meget ved, det er for eksempel på håndtagen her. Så skal jeg ikke tage jer, at ruden den er lidt beskidt på indersiden, det har vi ikke lige fået pudset endnu. Men dørhåndtaget her, fordi det er jo sådan et, for når man skal åbne bilen, jamen, så skal man trykke der. Og alle de ridser, der er på håndtaget, jamen, de er jo kommet af, at man har skulle åbne bilen, og der sidder en masse skidt og snavs på overfladen, som man så trykker og berører ved. Så jeg vil sige, vi har testet sådan uden kamera, selv med noget meget, meget, meget groft metalpolish, og vi har kunnet få den en lille smule blankere, men vi har ikke rigtig kunne komme af med ridserne. Så det er sådan noget, ja, det er tidens slid, og det må vi leve med. Men ellers sådan overordnet set, så synes jeg, at den er blevet rigtig, rigtig fin. Enig. Lad os kigge på noget reload lige om lidt. Men i mellemtiden, indtil den lige står lidt, indtil der er gået den her time her, så lad os lige få pudset ruderne. Så er vi ved at være i mål. Yes. Så er det sidste trin. Ja. Så nåede vi til vejs ende, vil jeg sige. Nu er det tid til at putte flødeskum oven på kagen og rund Model S'en her af for den her gang. Og som sagt indledningsvis, jamen når vi er færdige med at påføre separativkage 3.0, jamen så bruger man reloaden her til at beskytte den, mens den her er færdig. Ikke sagt i, at vi ikke kan køre i bilen i morgen, det kan vi sagtens. Men simpelthen for lige at beskytte codingen den næste måneds tid, mens den her er færdig. Så reload her, og et par friske klude, det jeg også lige kan tilknytte en kommentar til, at det er alt, hvad vi har brugt til at påføre UK med, altså codingen, og til at aftørre den med, det er smidt ud. Og det kan ikke genbruges, når den hærder op, så bliver den hård at krystallisere i håndklæderne. Nej, det var kludene. Jeg skal nok huske det. Så krystalliserer den i kludene, og så kan man ikke bruge dem igen, hvis man gør det på lakken, så ridser man dem. Så det gider vi ikke. Så friske klude. Så jeg endnu en gang så åbner jeg en friske nye klude. Og det er de her Laser Edge Dual 380. Man kan også godt bruge nogen, som der er lidt mere langhåret, men man kan også bruge nogen, som der er helt korthåret. Jeg vil sige, langt hen ad vejen med de her aftørringsting her, der kan det godt være lidt sådan et præferencespørgsmål, vil jeg sige. Reload. Hvordan påfører man den? Der kan være flere forskellige muligheder. Nogen vil synes, at det er fedest at påføre den på kluden, fordele den, tage en frisk klud og tør efter. Andre vil synes, at de bedre kan lide at spraye det på lakken, fordele den og så tør efter. Personligt kan jeg bedst lide at spraye det på mikrofiberhåndklæde og fordele den rundt, sådan så det er lidt ligesom om, at jeg påfører den mere end jeg fordeler og aftørrer den.
Og jeg tror, at hvis du skal have den nemmeste måde at få succes med Reload, så er det måden, du skal bruge den på. Fordi at ligesom codingen den kan fylde overfladen, så kan Reload også godt fylde overfladen. Og nogle af dem, som der har problemer med Reload, de har problemerne, fordi at de typisk bruger for meget produkt. Og igen det her med, at man arbejder på for store overflader, så man ikke får, hvad skal man sige, får fordelt produktet ordentligt og også tørt det af igen. Og så kan det lyde som om, at det er super svært at bruge, og det er det overhovedet ikke. Men det er igen også det der med, at hvis man bruger det forkert, jamen så er alting, så bliver det selvfølgelig bøvlet. Så. Så lad os tage det med kluden. Viser du lige, lad os tage det, hvordan gør man? Ja. Jamen, jeg har de to klude her. Og igen, ligesom før, bruger vi den ene af dem. Og der er lige sådan en pæl her på Reload. Man lige drejer til siden for at åbne den. Nu glemte jeg gummihandsker. Jeg tager det lige på. Øjeblik. Så er jeg lige ved at være der. Ja, sikkerheden først. Husk på det. Sådan der. Reload. Ui, jeg var lige ved at tabe den. Det gjorde jeg ikke. Jeg gjorde det ikke. Den røg ikke helt ned på gulvet. Jeg vender lige kluden til den her side her med de korte fiber. Og så tager jeg, ryster den. Så skal vi lige have lidt produkt ud i den. Sådan der. Og så tager jeg her. Og så fordeler jeg den på panelet. Og man kan se, at overfladen den modtager produktet, altså det kommer på. Sådan der. Så lægger den op. Og det er ikke noget med, at det skal sidde på overfladen et eller andet bestemt stykke tid. Nu tager jeg den her. Den har jeg så på den plyssede side. Og så tager jeg lige den, og så tørrer jeg lige forsigtigt overfladen over. Og den skal kun lige, kloden, den skal kun lige røre. Der er ikke noget med at trykke på. Der er ikke noget med at trykke på. Sådan der. Og så har vi påført Reload på panelet her. Så altså, simpelt, ligesom så mange andre ting, men igen det der med, hvis man bare lige ved, hvordan man gør, så er der ikke nogen problemer i det. Og igen det der med, når du arbejder derfra, nu kan vi lige tage det næste. Nu lige her første gang, påførte jeg jo lige et par sprays på kloden her. Så lige anden gang her, så er det der nok. Fordi vi har jo mættet kloden en lille bit smule. Og så er det sådan set bare at få fordelt den her overfladen her. Og igen, hvis du føler, at du er ved at køre lidt tør, der kommer lidt friktion i den, spray på her. Ikke noget med at trykke hårdt eller noget. Det skal bare lige påføres på overfladen. Rene klod, og så simpelthen lige tør efter. Og det, hvad man vil mærke, det er, Secret UK, den er ikke sådan, det er ikke en coating, som der er sådan super glat. Men Reload, den gør overfladen glat til gengæld. Så hvis man godt kan lide det, jamen, så får man den der bonus-effekt. Den får man, når man påfører Reload. Og jo, glans og så videre, det får også lige et boost. Så nu vil jeg lige påføre Reload rundt om hele bilen, sådan så vi kan få den færdig. Og alle de steder, vi har kommet coating på, der kan vi også komme Reload på. Det er fuldstændig rigtigt, Anders. Yes. Alright. Jamen, så er det bare derudad. Så er det bare derudad. Nå, hvad så, Mathias? Jamen, nu bliver vi færdige. Reload kommet på, så ja, som du kan se, nu kan vi ikke gøre så meget mere andet end at nyde resultatet. Med at nu har Modern Lesson her fået den helt store tur med en polering, fået fjernet det meste af alle ridserne, fået glansen tilbage og er beskyttet godt de næste mange år. Så fedt projekt. Der er selvfølgelig ikke noget sjovere end at
og hvad det hedder, at få noget til at stå super flot igen, nu når det har set lidt trist ud. Så det synes jeg enhver bil fortjener. Det er ikke kun en bil som den her, men det er også dig derhjemme, hvis du køber en brugt bil. Jamen så håber jeg egentlig lidt også, at du har ved at se de her vlogs med Model S'en, set lidt på, jamen hvad er der egentlig muligt, og hvad skal der til for, at du selv kan få din bil til at stå flot igen. Så ja, resultatet, det ser I. Altså, lad os prøve at kigge lidt med her. Ja. Ja, og bilen den er sort, men jeg vil faktisk sige sådan efter at vi har fået poleret den, så har den faktisk sådan lidt, altså man kan se den her metaleffekt, som den har, så den står sådan og chancerer mellem det sorte og den her grå eller metalagtige den har i lakken, så ja, den det pyntede altså gevaldigt. Nu spurgte du mig lige før med kluden her med vi brugte til auto reload. De kan bare gå i vaskemaskiner og blive vasket, så dem behøver I ikke smide ud. Men alt det, I har brugt til coating og så videre, det er ud med det. Reload. Der følger jo sådan en lille flaske med her på 100 ml i det her 30 ml kit. Og jeg ved ikke, om vi kan se det her, Anders? Kan vi se det her? Vi har givet hele bilen et lag, ikke også? Ikke? Og vi er herop til, og der har vi nok været herop til i flasken. Så jeg vil sige, der er vel til noget 10 gange. Ja, der er til noget 10 behandlinger i sådan en 100 ml her. Ja. Og jamen altså, behandle med den her, behandle så ofte som muligt. Jeg vil sige, når du har vasket bilen og tørt bilen af, jamen så går den over med reload her. Så fordi hver eneste gang du gør det, jamen, så vil du give den her, du gør overfladen glat. Den vil få lidt mere glans, og du vil få den her stærkere vandafvisende effekt, som der hjælper coatingen med at holde din bil nemmere for dig at rengøre og vedligeholde. Så ja. Så du vil mene, at vi er kommet til vejs ende fra skrot til slot, eller hvad? lige præcis. Jeg vil i hvert fald sige, at den var i hvert fald i en... den havde i hvert fald et look, da vi tog den ind, som der overhovedet ikke var bilen værdig. Så men nu synes jeg godt at man kan tillade sig at vise sig selv i den der. Så ja, det har hjulpet noget på den. Så ja, jeg håber I har nyt at kigge med i vloggen her. Og som sagt, hvis I har nogle spørgsmål eller input til videoen, så hører vi jo gerne fra jer. Skriv til os nede i kommentarfeltet. Synes det var en fed video, giv den også gerne et like, og hvis du ikke allerede abonnerer på kanalen, jamen, så tryk også gerne lige på abonner, så får du alle de nyeste bilplejevideoer, hvis du godt kan lide at nørde bilpleje, ligesom vi kan. Så tak fordi du kiggede med, og vi ses i den næste video. Hej!